Velkommen til Super Total, din kilde til film, serier og nørderi. Så er vi jo kommet ordentligt i gang med 2019, og den film, vi skal kigge på i dag, det var faktisk også en film, der var med på listen over film, vi glæder os allermest til i 2019. Men det var dog med en smule skepsis, fordi det er Glass af M. Night Shyamalan, som jo har skuffet lidt mere, end han har begejstret. Ja, og skal Mr. Plot Twist simpelthen til at stoppe med at lave film, eller har han simpelthen genvundet sin ære? Det skal vi jo se i dagens afsnit. Og så kommer en kæmpe spoiler alert, fordi hvis ikke du har set Split, så skal du i hvert fald lige overveje, om du skal se det her afsnit. Glass er sidste film i trilogien, der også indeholder Unbreakable og Split. Her følger vi David Dunn, Mr. Glass og The Horde, som alle tre er indlagt på et psykiatrisk hospital, der specialiserer sig i superheltekomplekser. For at finde superhelte egentlig i virkeligheden, eller foregår det hele måske oppe i hovedet? Ja, og Glass udkom jo i 2016 og overraskede alle, fordi det jo til sidst viste sig, at den foregik i samme univers som Unbreakable fra 2000, som var ret hæderlig. Det må man sige. Og den her karakter, The Horde, spilles af James McAvoy, som jo lider af en seriøs personlighedsspaltning. Og han var faktisk, den karakter var oprindeligt skrevet til Unbreakable, men det blev skrevet ud, fordi der ville være lidt for mange skurke, og nu har han så fået sin egen standalone film i Split. Og det hele, hvad kan man sige, det gamle cast for de to andre film i den her trilogi, det er Bruce Willis, det er Samuel Jackson, James McAvoy, og så har vi også Sarah Paulson som en ny karakter, som det også blev afsløret i traileren. Ja, og hvis man skal lytte til kondisøren selv, Shyamalan, så har han udtalt, at dette er den første rigtig jordnære superheltefilm nogensinde. Spændende. I'll tell you a secret. I want to believe in real-life superheroes. Like every kid in the world. But I'm still waiting. And yet, we exist. Convince me. Some of us don't die with bullets. No way. Some of us can bend steel. What do you want? I need your abilities to get us out of here. The bad guys are teaming up. I'm the only person who can stop him. We are not meant to have this much power. Are you ready to show the world what we are capable of? This won't be like a comic book. What do we call you, sir? First name, Mr. Last name, Glass. Nå, Maria, er det her så din nye yndlingsfilm? Det kan man ikke lige frem sige. Det er en kæmpe omgang lort, hvis jeg skal sige det direkte. Altså, inden for de første 5 minutter, der bliver der sagt Salt Bay. Og derfra går det faktisk ned ad bakke. Ja, det skulle man ikke tro. Det skulle man ikke tro, nej. Hvad synes du? At det... Jamen, det er en lort. Ja. Det er der ingen tvivl om. Der er noget grundlæggende galt med filmens præmis. Altså, det hele starter med den her Sarah Paulson-karakter, en psykiater, der ligesom har fået 3 dage til at kurere de her mennesker. Fordi det ved vi alle sammen, psykisk syge. 3 dage, så fikser du det. Hvorfor ved de ikke, det er psykiatrien? Nej, altså, de skulle lære noget. De kunne lære noget af den her film. Ja, det kan hun altså. Jamen, det er, og hvis vi skal tage fat i hende, det eneste gode for mig i den her film, det er Sarah Paulsons hår og hendes tøj. Ja. Rigtig pæn. Nej, hvor pæn. Ja. Det var altså det allerbedste. Der er en stjerne der. Ja, præcis. Allerede der. Ja, men der er så mange ting galt i den her film. Altså, den virker virkelig forhastet. Der er også, den er dum. Altså, der er rigtig mange scener. For eksempel en, der er med i traileren med den her gruppeterapi, som hun laver i løbet af de her 3 dage. Vi får det meget tit at vide, det er 3 dage. Og i den her gruppeterapi, der har vi Mr. Glass, massemorder, sidder bare i sin kørestol. Så har vi The Horde, altså seriemorder. Han sidder på en stol. Så har vi så David Dunn, helten, der har reddet rigtig, rigtig mange. Han sidder så fastbundet med metalkæder. Metal, som han jo er kendt for godt at kunne bryde ud af. Ja. Men det er også det er godt ikke at få seriemorderen fastspændt i vores held, fordi det bare giver et fedt billede. Det giver fucking ikke nogen mening. Og så er der sådan, der er en kvinde, der skal være gammel dame.
Og jeg forstår ikke, at vi i 2019, den er godt nok fra 2019, altså jeg forstår ikke, at man simpelthen ikke kan lave gammel make-up. Men det kan man jo godt. Så bare hyr en, der er gammel. Jeg forstår det ikke. Nej, jeg kan sgu ikke huske hende fra Unbreakable. Ingen ville lægge mærke til det, hvis det var. Altså det her, det er jo en superheltefilm fortalt til retarderet. Altså for der bliver sagt comic, superheroes, villain og hero, og sådan, så man slet ikke kan forstå origin det. Story. Det er så irriterende. Ja, men altså, hvor mange stjerner vil du give den? Jeg giver den 1 stjerne. 1 stjerne går ud til Sarah Paulsons tøj. Det var super pænt. Og det er det. Altså, jeg kedede mig så meget. Og det er jo den værste synd af dem alle. Ja. Præcis. Hvad med dig? Jamen, jeg sniger mig op på 2 stjerner, men det er fordi, jeg er vild med eller ikke præmissen, men ideen om en jordnær superheltefilm, den kan jeg godt lide. Jeg kan virkelig også godt lide Unbreakable, og jeg kan godt lide Bruce Willis' karakter, og jeg synes også, James McAvoy gør, hvad han gør med den her personlighedsspaltede karakter, som dog får alt for meget screen time. Jeg forstår ikke, filmen hedder Glass. Den skulle hellere hedde James McAvoy tager trøjen af The Movie. Glass, den går i alle landets biografer. Ja, ikke fordi I skal til at se den. Nej, men det var bare en oplysning. Det gør den. Ja, og næste gang vi er tilbage, så er vi tilbage med en top 3'er over de bedste 2'er. Så 3 dage. 3 dage. 3 dage. Så det tror jeg bliver rigtig godt. Præcis. Og jeg har som altid en t-shirt fra Mask om rigtig superhelte, den her med Marvel. Men der kan man jo finde alle mulige t-shirts med superheltemotiver, med filmmotiver, alt muligt lækkert. Så gå ind og kig. Og linket står i vores kommentarfelt. Så ses vi bare næste gang, og I skal ikke tænde os i glas. Vi ses.